Jamen det er meget, meget forskelligt. Jeg tager en kaffe, sidder og snakker lidt alt muligt. Altså, jeg tror, det er meget, meget individuelt. For eksempel Højer, han kan man snakke med på kampen. Han er helt i sin zone. Og vi andre kan sidde og snakke lidt. Så det er meget forskelligt. Og jeg er mere sådan, jeg prøver at være lidt afslappet. Så når kampen starter, så er det mit fuld fokus. Hvad med dig, Olsen? Har du noget særligt, du skal gøre på en kampdag? Eller det er de samme rutiner fra Backman? Nej, jeg tror mere, det er nogle ritualer, sådan, så sidder jeg i omklædningsrummet, at jeg skal altid tage højere ting på først. Højere tape? Nej, højere ting. Altså ja. Min højere støvle og min højere sok. Og er du den type der? Ja, åbenbart. Ja, jeg tror det sgu ikke. Det fungerer meget godt, gør det ikke det? Hvordan, han er farlig, hvad hvis det ikke fungerer? Hvad gør du så? Jeg kom til at tænke på, hvordan løste du, hvor du skulle sidde i omklædningsrummet? Fordi det er jo sådan, at man har faste pladser til kamp. I har selvfølgelig på Fredensvang, der er skilt på, men det er der jo ikke til kampene. Men I sidder alligevel i samme sted, Backman, det kan du bekræfte. Ja. Du har siddet det samme sted i flere år nu. Som ny, hvordan finder man ud af, hvor man sidder i omklædning til kamp? Jeg vidste bare, at jeg skulle ikke til hverken Backman eller Paddys plads. Hvor det frit slag. Så du fandt ud af, hvor de to sad, og så kunne du ellers sætte dig hen. Så satte jeg mig i midten. Ja. Og Mortensen, det samme spørgsmål til dig. Du er sådan helt bog på en kampdag. Du har også dine rutiner, har du ikke? Jo, det har jeg vel. Men det går ikke så meget ud på det der med, at jeg har godt hørt om folk, der begynder, at de skal have højere sok på først, og det ene og det andet. Det går ikke så meget ud på det. Jeg har fået lov til, at min kone sove længe på kampdag. Det er jo dejligt jo, til at starte med. Og så bruger jeg meget tid på det mentale. Og det bruger jeg også meget tid på kampdag. Gør det både derhjemme, og egentlig også, jeg har fået lavet nogle specielle lydfiler, som er lidt timet i forhold til, hvornår på dagen jeg skal lave det. Og laver en lang en derhjemme, og når jeg så kommer ind til kamp, lige inden vi går ud til opvarmning, sidder jeg i 5 minutter også og hører. Så går jeg meget op i min kost også, i forhold til at få den på den rette tid. Det tror jeg. Men du går ikke sådan i send ligesom højere, som man ikke kan tale med inden kampen. Der er du mere afslappet. Nej. Nej, overhovedet ikke. Han går meget op i, og hans smartest C skal have den rigtige temperatur. Det er rigtigt, det er rigtigt, ja. Nej, det gør jeg ikke. Jeg er også lidt, ligesom Baxi siger, den der afslappet, og prøver ligesom at få det til at smitte på de andre, og at man ikke stresser op, og man finder det rette spændingsniveau, det tror jeg er vigtigt. Men det er klart, når vi så træder ud på banen, så er man også fuldt fokuseret.